I dette praktiske eksempel vil vi vise dig, hvordan du parer din Android-smartphone. Hvis du vil parre en Android-telefon med Airlink Dø, skal du bruge Activate Bluetooth, aktivere Bluetooth på din mobiltelefon og angive din enhed som Visible, synlig. Tryk derefter på menuen Telephone, telefon i hovedmenuen i Airlink Dø. Systemet tilbyder at oprette en Bluetooth-forbindelse mellem din telefon og systemet. Bekræft ved at trykke på OK. Airlink Dø søger efter aktive telefoner i nærheden. Vælg den ønskede telefon på den viste liste for at oprette forbindelsen. Tjek bekræftelseskoden, der angives af systemet på din telefon, og accepter anmodningen. Vælg tildelingen af telefon, mediefunktioner og bekræft derefter anmodningen for at fortsætte med forbindelsen. Vælg, om du vil godkende deling af kontakter, opkaldslog og medier med Airlink Dø. Når forbindelsen mellem telefonen og systemet er oprettet, har du adgang til funktionerne i domænet Telephone, telefon, såsom adgang til telefonens kontakter.